Jeg har sat lokkekragerne ud på ca. 150 meters afstand fra tårnet, hvor jeg sidder i. Og der går ikke ret lang tid, før de første krager bliver interesseret. Men lige samtidig som kragerne begynder at lande på marken, ruller tågen ind og umuliggør, at jeg kan tage et skud. En halv time senere er tågen væk, men det er kragerne desværre også. Heldigvis så var det ikke længe før der igen er nogle nysgerrige krager over lokkerne. En enkelt af kragerne tager mod til sig og slår ned på marken og giver mig dagens første skudchance. Afstanden er ca. 155 meter. Det er godt, Indy. Dygtig. Ja, det var godt. Dygtig. Kom. Ja, kom med den. Og det er ikke kun krager, der er. En stor flok stære har også fundet ud af, at der er nysået korn her. De går lige under stien. Det er efterhånden blevet sidst på formiddagen, og kragerne trækker ikke rigtig frem og tilbage, men en enkelt kommer dog lige forbi og giver mig en skudchance mere.